Hey du! Midt i de her coronatider, Øresund ligger stadigvæk derude og glimper. Hun er pisse lige glad med corona og alt muligt andet, og på et eller andet tidspunkt i en eller anden, forhåbentlig ikke så fjern fremtid, så er vi kommet videre, og depressionen har lagt sig, og forhåbentlig er der så mange som muligt, som er blevet raske osv. Jeg kommer bare til at tænke, at jeg ser det ud fra en forretningssynspunkt, ikke? Og det man skal huske, det er, at der sker meget under en krise, og det er ikke fordi, jeg kan ramse alt op og komme med en masse vilde idéer, men noget har jeg da i hvert fald. Men jeg kan prøve at tage nogle eksempler. Jeg kan huske, at jeg arbejder for Billig VVS, der sad jeg i bestyrelsen. I 2008, der forsvandt praktisk talt et hvert salg af jacuzzi og badekar og altså alle de store ting forsvandt simpelthen. Det vil sige, hvor folk før købte til et helt nyt badeværelse, så købte de noget helt andet. Og det var det, der egentlig var ret overraskende, fordi man tænker, hvad køber folk? Jo, det betyder ikke, at folk, fordi de ikke har nogen penge, har lyst til ikke at få et nyt badeværelse. Så det, rigtig mange gjorde, det var, at de satte nye greb på deres låger, malede og gjorde ved, og så købte de for eksempel en meget, meget dyr vandhane. Det kunne være måske vandhane til 8-10.000 kroner. Fordi de havde ikke de 200.000 til et nyt badeværelse, men de kunne godt finde for eksempel 8.000 kroner til et rigtig flot armatur. Så det, der egentlig skete, det var, at Jesper, som startede Billig VVS, havde stadig omkring 10 millioner på bunden, både før, under og efter krisen. Simpelthen fordi, at folk begyndte at købe nogle andre ting. Det er det, der kaldes affordable luxuries. Det er lidt det samme. Hvis du er vant til at tage på ferie, langt væk. Det har du måske ikke råd til. Men det du kan for eksempel, det er, at du måske kan tage en dags spa. Det kan være, at du går op og køber lækker sushi for eksempel, eller Starbucks for eksempel skal nok få kronede dage. Hvorfor? Fordi at Starbucks er affordable luxury. Det kan godt være, at du ikke har råd til at købe en stor bøf over på Mads, men du kan gå ind og købe en kop kaffe til en 50'er. Og det virker irrationelt at bruge en hel 50 på en kop kaffe, når du kan lave en kop derhjemme for 50 øre. Men der er den følelse af, at du stadigvæk har råd til at gøre noget, der er lidt fjollet og lidt ekstravagant. Så affordable luxuries er virkelig interessant. Og det, der meget ofte sker i en krise, det er, at det, der overlever, det er det meget, meget billige og det meget, meget dyre. Det kan godt være, at vi ikke tager på Søllerød Kro helt så ofte, som vi gør det. Men vi gør det alligevel. Og der er måske nogle flere mennesker, der tænker, så i stedet for at tage den der ferie til Ongobongo-stand, det har jeg ikke råd til, for der er, så tager vi måske ind, og så brænder vi 4.000 kroner af på at gå med måltid osv. Så de rigtig dyre restauranter vil som regel de fleste af dem overleve. Og de er rigtig billige. Det kan være Jensens Bøfhus. McDonald's plejer at klare sig rigtig godt osv. under krise også. Men dem, der ligger i midtersegmentet, de har det ikke særlig godt. Jeg kan også se det inde i Dineo for eksempel. Lige nu der er vi ved at slå rekord i salg af skattepakker. Man kan sige, hvorfor køber folk et 1.500 kroners produkt nu, hvor alting er så usikker? Jo, for alternativet har været en dyr revisor eller bogholder, der skulle have lavet det for måske 5, 10, 15.000 kroner. Så lige pludselig så har vi noget, det er jo ikke luxury, men vi har noget, der er good value for money. Og der er nogle folk, der forsikrer sikkert at tænke før i tiden, jamen det er sgu okay, fuck det, jeg betaler min revisor 10.000 for at få lavet det. Det er jo egentlig fint, men lige pludselig står man her og tænker, hov, kan jeg spare 8.500 kroner? Ja, så er det måske meget godt sted at gøre det. Så hvor vi sidste år solgte 401 skattepakke, der er vi på 405 nu, og vi har 12 gode dage tilbage. Så det interessante er med din forretning, hvordan kan du lave noget affordable luxury? Hvordan kan du sætte dig ned og sige, at give folk en eller anden følelse, en oplevelse, som de havde før, bare til en helt, helt anden pris? Det er noget af det, man kan tænke over. Så det var et lille indspark, jeg skal nok komme nogle flere. Jeg vil ikke brænde det hele af på én gang, fordi så begynder du sikkert at kede dig. Så der kommer sikkert flere små ting over de næste dage. Kom rigtig godt og trygt igennem krisen. Ha' det godt.